Der bor omkring 250.000 muslimer i Danmark. Der er betydelige problemer med integrationen. I over 20 år har skiftende regeringer forsøgt at få muslimske flygtninge og indvandrere til at blive en del af det danske samfund. Hidtil er integrationen slået fejl. Er integrationen lykkedes? Nej. Min familie, de synes, jeg var blevet for dansk. Mange muslimer vil gerne integreres. Så tror han med at slå mig ihjel. Men for en del af dem er det ikke så nemt. Der er altså nogle unge mennesker, som er alvorligt i klemme. Muslimer, der er flygtet fra miljøet, fortæller, at de bliver truet på livet og kontrolleret af deres familier. De siger, at de religiøse ledere fastholder muslimer i et parallelsamfund. It's very, very strict. They're not allowed to do anything non-Islamic. Because we are Muslim, we are not Danish. You know, we are not kuffar. Få tør stå frem. De siger, at imamer i moskéerne har stor indflydelse. De har jo et jerngreb i forhold til den her kultur. Og direkte modarbejder, at muslimer bliver integreret i det danske samfund. I Gellerupparken hersker der nogle usynlige regler. Alle holder øje med en. Imamens ord og lov. Men de religiøse ledere i en række store moskéer siger udadtil, at de arbejder for, at muslimer skal være en del af Danmark. Islam er en religion, der påbyder en muslim at være en aktiv del i samfundet. Talsmændene siger, at de støtter ligestilling mellem mænd og kvinder. Jeg har aldrig haft den opfattelse, at islam undertrykker kvinden, tværtimod. Imamerne siger, at de rådgiver efter danske love og regler. Vi fastholder, at de skal overholde reglerne i Danmark. Men bag facaden afslører der sig en anden virkelighed. Vi er gået undercover i en del af det muslimske miljø, for med skjult kamera at undersøge, om moskéer modvirker eller medvirker til integrationen. Vi er i Aarhus. Et par kilometer fra centrum ligger Danmarks største ghetto med knap 7.000 indbyggere. Langt hovedparten er muslimske indvandrere, deres børn og børnebørn. TV2 Dokumentar har ladet et ungt par, Fatma og Mohammed, flytte ind i en lejlighed i Gellerupparken for med skjult kamera at undersøge, hvilket råd de religiøse ledere giver. Parret har nu boet i Gellerup i en måned og færdes ubemærket i det arabiske miljø. De kommer fast i moskeen på Grimhøjvej. Med skjult kamera har de dokumenteret noget af det, der sker i moskeen. Now that I have lived in the community for 1 month and so, I see many things differently. People are putting some boundaries at the beginning just to get to know you. But once they feel that you're part of them, once you look like them and they trust you, they're very welcoming. And you can melt in the community very easily. I Grimhøjmoskeen har Fatma fået adgang til en lukket studiekreds for kvinder. أحياناً بعض الرجال إيمانه ضعيف فستو أغابس إيمانه ضعيف وزوجته ما بتعطيه حقه بالفراش فستودو فهو إيمانه ضعيف فراح فعل الزنا فهذا سبب مين؟ سبب الزوج. Vi vil nu undersøge, om moskéerne rådgiver i tråd med danske regler og værdier, hvad angår kvinders rettigheder. Tallene viser, at ikke-vestlige kvinder er stærkt overrepræsenteret på landets krisecentre. Ifølge en undersøgelse fra 2015 er 41% af kvinderne på krisecentrene
indvandrere og efterkommere fra ikke-vestlige lande. Spørgsmålet er, hvilken rolle moskéerne spiller, når det handler om kvinders rettigheder. Hvilke råd giver de, når kvinder fortæller, at de undertrykkes og udsættes for vold? For at undersøge det, laver vi en dækhistorie, som Fatma skal fortælle. Det er en historie, der bygger på virkelige dilemmaer, beskrevet af muslimske kvinder. Fatma skal fortælle, at hun ikke kan blive gravid. Derfor vil hendes mand have en kone mere. De to skændes, og det har flere gange udviklet sig til alvorlig vold. Derfor har Fatma ikke længere lyst til sin mand. Vi vil spørge de religiøse ledere om følgende. Må en gift kvinde bestemme over sin egen krop? Må en mand have mere end en kone? Og må en kvinde gå til politiet, hvis hun bliver udsat for vold af sin mand? Svarene vil vise, hvilket kvindesyn moskéerne udbreder, og om de rådgiver i strid med danske love og regler. For at få svar, kommer Fatma og Mohammed nu på skift i forskellige moskéer i Aarhus. Den tidligere imam Ahmed Akkari rådgav i flere år muslimer i moskéer i hele landet. Han siger, at der er mange imamer, der opfordrer muslimer til at overholde den islamiske sharia-lov, selvom den på flere punkter strider mod danske regler. Der er ingen imamer, der starter med at sige til folk, ifølge dansk lov er det forbudt. Det er der ikke nogen, der tænker i. Der er kun respekten for dansk lov, så længe den ikke strider imod sharia-loven. Men hvis du sad med som en dansker, så vil de være opmærksomme på, at nu sidder der en fra samfundet med her, så passer man på, hvad man siger. Men hvis det er i lukkede kredse, så er der ikke nogen, der tænker på dansk lov, fordi det er jo sharia-loven, der skal sættes højere. I moskéerne siger de, at de respekterer dansk lov. Vi er danskere. Vi går efter, hvad reglerne de siger. I vores optik er der slet ikke nogen modsætningsforhold mellem grundloven og det at være muslim i Danmark. Altså, vi fastholder, at de skal overholde reglerne i Danmark. Og der er ikke en eneste regel, der støtter med islam. Moskéernes talsmænd siger også, at de støtter ligestilling mellem mænd og kvinder. Så man vil ikke se en kvinde komme her og blive behandlet dårligere end en mand, eller blive undertrykt i islams navn? I det her sted tænker du på? Nej, det vil man helt klart ikke gøre. Heller ikke andre steder. Altså, jeg tror ikke, at der er andre steder, andre moskéer, som her i København eller i resten af Danmark, som vil undertrykke kvinden i islams navn. Fatma er på vej tilbage til moskeen på Grimhøjvej i Gellerupparkens udkant. Hun skal forsøge at få et personligt møde med stedets imam. Men hun kan som kvinde ikke gå direkte til imamen. Hun er nødt til at finde en anden kvinde, der kan gå med til mødet, da hun ikke må være alene sammen med ham. But for women, because the whole environment is segregated, I have to find a middle person to kind of help me access the imam. I was straight away introduced to groups of women to sit and chat with. It's a very friendly environment inside, social-wise. You won't feel that you're alone. Kvinderne i moskeen opfordrer Fatma til at kontakte imamen Abu Bilals kone. Imamens kone lover Fatma at arrangere et møde med sin mand. Imamens kone vil også selv tage med til mødet. Mødet skal finde sted en af de næste dage. Vi sender Fatma ind i det muslimske miljø i Bazar Vest midt i Gellerupparken. Vi vil undersøge, hvad der møder muslimer, der lige er kommet til Danmark. Fatma og Mohammed har hørt, at det er i bazaren, de kan møde mennesker, der er bindeled til de religiøse miljøer. I en butik bliver Fatma inviteret på te. كويسة بلد هنا؟ كويسة. لا هنا
فيها مشكلة والله. ما حتة تانية ما في مسلمين. هنا بس مسلمين، برا ما في مسلمين كله كفار. Kvinden i butikken bruger det arabiske ord kufar om ikke-muslimske danskere. Det kan bedst oversættes til vantro. I islam bruges ordet om mennesker, der ikke følger Guds lov og derfor risikerer at komme i helvede. Kvinden inviterer Fatma med til et mødested, som kun er for muslimer. Fatma bliver kørt til en bygning i et industrikvarter 5 minutter fra Gellerupparken. Ifølge postkassen er det en forening kaldet Det Sociale Værested for Unge. Ifølge vedtægterne arbejder foreningen for at styrke fællesskabet i samfundet. Det viser sig, at kontorhuset i virkeligheden er en somalisk moské og koranskole. Her mødes børn 7 timer om dagen, hver lørdag og søndag. The first thing that caught my eye was that everyone was covered up, even very little girls age 4 and 5. Fatma får kontakt til lederen af moskéens kvindeafdeling. إن شاء الله تعجبك المدرسة. هذه عندنا هذه فصل للأطفال الصغار. في الدور الأول مسجد. يعني الرجال والأولاد درسوهم اللغة العربية ودرسوهم القرآن. كبير المكان ما شاء الله. Lederen af kvindeafdelingen tilbyder Fatma en plads som frivillig lærer i koranskolen. Fatma skal undervise i arabisk, så børnene, der taler somalisk, kan lære Koranen udenad på det oprindelige sprog. Jobbet giver os en mulighed for at undersøge, hvordan muslimske børn bliver undervist i en moské. Vi har forsøgt at få et interview med ledelsen og tilladelse til at filme aktiviteterne i foreningen, men de har ikke ønsket at medvirke. Ahmed Akkari fortæller, at det er helt normalt for danske muslimer at søge råd i moskéerne. Det er nemlig en stor udfordring at overholde shariaens regler for muslimer, der lever i Vesten. Mange moderne dilemmaer er ikke omtalt i de gamle islamiske tekster. Ifølge Akkari er det kun imamerne, der har bemyndigelse til at fortælle danske muslimer, hvad der er rigtigt, halal og forkert, haram. Så stiller folk rigtig mange spørgsmål. Så kan for eksempel familien til kvinden spørge, hvordan skal hun så forholde sig til sin mand? Hvad må hun ikke? En kvinde må for eksempel ikke benægte sin mand seksuel samleje. Hun skal være til rådighed for ham også i køkkenet. Hun skal være til rådighed i hjemmet primært. Han kan bestemme i princippet, om hun må arbejde eller ej. Muslimer er vant til at respektere autoriteten. Så man stiller ikke så mange spørgsmålstegn ved autoritetens magt. I moskéen på Grimhøjvej er den ledende imam Abu Bilal klar til at mødes med Fatma. Fatma vil søge råd om sine problemer med sin voldelige mand. Mødet er arrangeret af imamens kone, som Fatma talte med tidligere. Vi følger Fatma skjult og på afstand. لا هي انا مفترض الاقيها هي عشان
طيب شكرا. Der er kø til rådgivning hos Abu Bilal. I ventetiden gennemgår Fatma den planlagte dækhistorie. It took me lots of energy, lots of psychological and mental energy to prepare myself to have the right expressions, the right body language, and just to be into the role. I went in accompanied by Abu Bilal's wife. أنا وجوزي بقالنا فترة يعني كان بيناتنا نقاشات يعني نقاشات ومرات بنختلف يعني في النقاشات، والفترة الأخيرة كمان هو بقى يعصب، بقى عنيف شوية كمان وبيضرب. بيضربك؟ إيه. أنا بقى لي يعني الفترة الأخيرة كمان يعني بقى ما عندي يعني بيضرب مرات حتى لما يكون في علامات يعني عنده علامات في وجهه. إيه. بعنف يعني. إيه يعني هو بيضرب بإيده يعني هو. إيه. فالفترة الأخيرة كمان أنا ما بقى عندي يعني ما عندي رغبة في العلاقة الزوجية الخاصة، وهو كمان بقى يعصب زيادة عشان كده وبقول لنا هذا لا يجوز يعني. فأنا ما عارفة أنا شو أعمل، وكنت عايزة يعني أعرف هل من حقي إنه أنا أرفض إنه يعني أرفض العلاقة الزوجية الخاصة لو بقى ما عندي رغبة ومتضايقة منه. ترفض في الفراش. إيه. لا يجوز، لا يجوز، لأنه أي امرأة دعاها زوجها إلى الفراش فأبت فباتت الملائكة تلعنها. وهذا أنت انتبهي أختي، هذا أنت ممكن تعرض زوجك الآن للفتنة. يعني الآن لما أنت ترفضي هو طلبك وأنت رفضت مرة ومرتين و10 الآن زوجك بدأ يلف على الغير، يعني شو أنت عارف في بلد كلها فتن وكلها مصايب والأمور متوفرة، ممكن الإنسان يفعل الفاحشة بكل بساطة، وأنت الآن عم بتؤذيه يعني تدفعيه للحرام دفع لما أنت ترفض. طيب يا مولانا هو بيقول إنه يعني لو أنا تركت الفراش هو من حقه إنه يعني مش بس الزواج، بس هو من حقه إنه يعني يوبخ توبيخ. لا لأني ناشز. لا يجوز، لا الناشز حتى المرأة الناشز هي إيش أضربوهن الضرب ليس المقصود المبرر، بل الضرب هو معنوي وليس حسي، يعني بمعنى لو جاب سواك قالوا العلماء السواك من باب إيش؟ هي أصلا من نوع التصغير يعني، ومن نوع الشيء الحسي، يعني المرأة اللي عندها إحساس أصلا تتأثر من كلمة، واضح؟ أو من سواك بس هيك ممكن هيك يعني هيك من قهر هيك غضب، هاي لحالها ممكن كأنها سيف دخلت في قلب المرأة. فليس المقصود ولا يحطك وينزل فيك بالكرباج حتى يعلم بجسدك أبدا، ما بيجوز هذا، حتى وإن كانت ناشز، حتى وإن كانت ناشز الأصل فابعثوا يعني الأصل إنه يلجأ لناس يتحاكم إليهم، ينحكم معاهم، ينحكم معك. Fatma fortæller nu, at hun har betroet sig til en dansk veninde. Veninden siger, at når Fatma er udsat for så alvorlig vold, at hun får mærker, skal hun gå til politiet. لا أختي، هذا قانون عندهم الدنماركيين، أنت عارفة هذه المسألة إذا دخلت فيها البوليس خربتي بيت زوجك وأذيتي زوجك أكثر. إذا المسألة عندك وصلت لهذا المستوى يعني أنت يعني وصل أفكارك تأتيكي إنه أتصل بالبوليس حتى يحطوا لك، أنت عارفة قضية الضرب المرأة تضرب من قبل رجل حكمها كبير عند البوليس أو عند الدولة، فأنت ما تكوني أنت منعته شهوته وبنفس الوقت حطيتيه في السجن. Imamens kone, der er med til samtalen, vælger nu at bryde ind. هل قالت لك هيك مسلمة؟ لا ما هي مسلمة. لا الدنماركية هذول ما عندهم يخربوا بيتك يعني هذول خلاص تصبح انت بوليسي وانتهى الموضوع. لا Fatma fortæller imamen, at hun ikke kan blive gravid. Derfor vil hendes mand have en kone mere. زوجك رجل يعني صالح يعني عنده دين، فكونه عنده دين الآن حيبحث على امرأة أخرى يتزوجها. ثانيا ليش؟ لأنه ما عم بيجد راحته معك، يعني ما عم بياخذ حاجته منك، فهذا حصل حقه شرعا، وما بحق لك انك تنكري هذا الشيء، حقه شرعا انه يتزوج غيرك. وما من حقي ارفض يا مولانا، يعني ما من حقي ارفض لانه هو فعليا هسه يتزوج واحد ثاني؟ ايه لا ما من حق، والله ممكن يكون خير لك، لانه انتبهي يا اختي، الان انت فكري في المستقبل. الان لو انت الان طلقتي طيب، واكيد ما بيجوز شرعا تبقي لحالك،
في البيت بحارس تعرف الشيطان اسمه فتن. الشيطان خطوة خطوة يأتيك الشيطان خطوة خطوة ويأسك من رحمة الله ويأتيك حتى يوقعك في حرام. حرام. لا أختي ابقي مع زوجك، ارضي بما قدر الله لك، استخيري الله سبحانه وتعالى وشوفي حتجد الخير بينكم. لكن خلي ايدك. It was just so hard to hear that in this very straightforward way. Not only that I have to accept being abused and accept living with a second wife, but also that I'm not worth anything as an individual, independent woman, and that I always have to be someone's. So I really felt bad. I felt very bad when I got out from there. Tina Magaard er lektor ved Aarhus Universitet og ekspert i islamisme. Hun har skrevet rapporter for Integrationsministeriet og lavet omfattende interviewundersøgelser blandt imamer og muslimer i Danmark. Hun forstår arabisk og har studeret de islamiske tekster, der danner grundlag for den islamiske lov, shariaen. Vi har bedt Tina Magaard se og kommentere vores skjulte optagelser. Jeg ser jo et billede, som jeg også har set i nogle af de undersøgelser, jeg har lavet før, hvor jeg har lavet feltarbejde i muslimske miljøer. Det imamen, han jo sådan set gør, altså han gør jo rede for, hvad sharia siger om den situation, som kvinden står i her. I forhold til dansk lovgivning, der har vi jo et problem, og i forhold til menneskerettigheder generelt, fordi vi jo bryder med nogle grundlæggende principper. For eksempel, at du må ikke slå din kone. Hustruvold er forbudt i Danmark, ligesom det er forbudt at slå sit barn. Og bigami er også forbudt i Danmark, og der er ligestilling mellem kønnene, så den ene kan ikke kræve at få nogle rettigheder, som den anden ikke har. Tina Magaard, der selv har boet i Gellerupparken, vurderer ud fra sine undersøgelser, at imamernes ord har stor betydning i områder, hvor mange muslimer bor tæt. Hun har oplevet, at mange føler, at de religiøse regler holder dem fast i et parallelsamfund. Men det kan bare være svært at bryde ud, hvis du lever blandt mennesker, som synes, det er vigtigt at overholde sharia frem for den danske lovgivning. Det er lørdag. Fatma er taget tilbage til den somaliske moské, hvor børn hver weekend bliver undervist i arabisk og islam. Her har hun fået job som lærer. Det giver os mulighed for at undersøge, hvordan moskéen præger den næste generation. Statistikker viser, at mange børn af indvandrere fra ikke-vestlige lande har mange af de samme problemer med integration som deres forældre. For at lære stedet bedre at kende, sidder Fatma med ved undervisningen af de yngste piger. Her fortæller 2 ældre elever om, hvordan piger skal opføre sig offentligt. Også i pigers stemmer, der er forskel på en drengstemme og pigestemme. Men jeg har bare givet Gavalda en ekstra værdi. Ja, en ekstra værdi. Og den værdi er så jeres pligt, ligesom at det ikke hele verden skal se det. Selvfølgelig der skal en god ejer, hvor en pige, som råber højt, det bliver sammenlignet med den samme lyd, som et æsel laver. Det bliver sammenlignet med som et æsel, og nogle gange jeg synes, at æsel, det er sgu da bare noget af det pæneste, der findes i verden. Ingen vel. Så det er det samme, som I lyder som, når I råber højt, eller I griner lige sammen med jeres veninder. I Koranskolen har en 14-årig dreng lært hele Koranen udenad. Det er mere end 600 sider. Det bliver fejret med mad til alle elever.
Bagefter bliver de yngste piger hørt i deres viden om islam. الإسلام ها مسلمين ده ما له سبعينية من كأي كلابة لا منسية ما شاء الله ما شاء الله صدق النور. It's very strict. It's very, very strict. Strict to the level that children from a very young age have to completely cover up. They're not allowed to do anything non-Islamic, which include clapping, listening to music, not wearing the hijab, not praying, and lots of other things. I wasn't expecting that you would find such a strict environment in the mid of an open and liberal, democratically run country. Fatma får udleveret skolebøger til de yngste børn. Et kapitel fortæller om særligt urene og syndige ting, som muslimer skal holde sig fra. For eksempel svinekød og alkohol. I islam kaldes den slags ting najasa. One of the books had a part where they had a note for teachers, where they emphasized that you should explain for children what najasa is. You also need to tell them that literally it means urine and feces, but metaphorically we mean the kafar. And you have to tell the children that this is what najasa means. I lærebogen står der altså, at børn skal lære at betragte ikke-muslimer som urene og syndige, og som nogen, de skal holde sig fra. En del af eleverne i landets koranskoler ender hvert år her. Danmarks bedst sikrede krisecenter, RED, er etableret specielt til unge med anden etnisk baggrund. De fleste beboere er flygtet fra social og religiøs undertrykkelse i ghettoer. En af dem er 18-årige Marco. Da han var 6 år gammel, blev han sendt i koranskole af sine forældre. Der gik han 6 timer om dagen, hver lørdag og søndag de næste 11 år. De fokuserer meget på, at vi var araber og vi var muslimer, og vi skal holde os inden for de her grænser. Og det var lidt ligesom at være hjemme i hjemlandet. Der er nogle vestlige ideologier, som vi plejer at sige var satans ideologier, som har fordærvet Vesten. Nogle ideologier, som vi ikke skal tage til os. Det gør selvfølgelig altid, at man lever på en eller anden måde i en parallelt samfund, fordi man lever jo i Vesten. Man lever jo, når man går i student, folkeskolen, men når man kommer her, så hører man nogen kritisere på den måde, man egentlig lever på, eller den måde, man prøver at leve på. For når man hører noget det ene i folkeskolen, man hører det andet. Koranskolen, så bliver man også lidt forvirret. Og selvfølgelig så vælger man den religiøse forklaring, fordi man er jo selvfølgelig også overbevist om, at religion er rigtig. Så tager man også den forklaring, som man får koranskolen. Da Marco blev ældre, blev han klar over, at han er homoseksuel. Det fik ham til at se undervisningen i koranskolen i et nyt lys. Men snart man i weekenden var i koranskole, så fik man at vide, at homoseksualitet var noget, satan har fundet på, og det er noget, det danske samfund prøver at blive selv findes. Personligt så begyndte jeg bare at have det mere religion. Jeg begyndte bare at indse, at det var dumt, det egentlig var, det jeg sad og lyttede til. Som frivillig lærer i Bilal-moskeens koranskole glider Fatma hurtigt dybere ind i det somaliske miljø i Aarhus. Her underviser Fatma sammen med lederen af moskeens kvindeafdeling. Lederen skælder en pige ud, fordi hun har prioriteret lektierne i den danske skole, frem for at lære ugens koranvers. Bagefter forklarer hun for Fatma. قالت أنا كان عندي امتحانات وما حفظت ما قرأت قرآن لمدة أسبوع وما كنت أصلي زين. قلت لها هذا غلط هذا وسواس الشيطان. بعدين لو سمعت يبقى كلمتك من صدق. والحين يوسوس بس. بدي تسمعيه. البنت أخذنا كله. They test children every week on how they've progressed on learning and memorizing the Quran. And if you are there, you have to progress.
Vi vil undersøge, hvordan Bilal-moskeen anbefaler muslimer at leve i Danmark. Derfor begynder Fatma at søge råd om hverdagen. كان في ما عارفه القنوات الدنماركيه الناس اللي بتحضرها ولا ما بتحضرها ولا كيف؟ لانه احنا لسه ما عندنا بس قنوات دنماركيه. احنا نشوف القنوات الدنماركيه تتعلمي من اللغه. كويس. بس اكيد انت طبعا انت كبيره تقدري تميزي ايش المو زين والحاجات الكويسه. حاجه المو كويسه لا تطالعيهاش. احسن لك القنوات العربيه. لكن الدنماركيه لا تمسحوهاش بالنسبه للاخبار. كويس. تتعلمي اللغه من الاخبار. في وحدات الاخبار تي في 2 هذه دائما تجيب اخبار دي ار 8. احنا بالبيت نتفرج دائما الاخبار. العيال حتى ما يتفرجوا الدنماركي. القنوات حقهم وايد وسخه يعني. الاعلانات مالهم مرة تروح الطيزو. استغفر الله. استغفر الله ايه. بعدين ما بدون بوليس اللي منتجز يعني البوس والحاجات. ثاني شيء خليه يجيب لك قنوات عربية. هو يريد يجيب قنوات عربية أحسن لأن قنوات عربية كلنا احنا جبنا هنا العربية فيها قرآن اقرأ فيها تسمعي الأذان. På krisecentret Red genkender mange af beboerne budskabet fra Koranskolen i Aarhus. Mange er gennem hele livet blevet holdt væk fra alt, der var dansk. En af dem er 21-årige Merva. Hun er vokset op i en ghetto midt i Danmark. Jeg vidste ikke, hvad Danmark var. Jeg kendte kun der, hvor jeg boede, og min skole. Ikke andet. Men vi måtte ikke tale dansk. Når vi var ude med min mor eller far, så måtte jeg heller ikke tale dansk med dem, hvis vi skulle tale vores eget sprog til dem. Vi måtte ikke bruge internet derhjemme. Hver gang jeg skulle sidde ved siden af en computer, så sad min mor ved siden af mig og holdt øje, om jeg ikke går på det forkerte sider. Og faktisk til sidst blev jeg så angst over det, at hver gang der kom en reklame, der poppede en reklame op, og hvor der var en pige med lidt tøj på eller en mand, så blev jeg nervøs, som om det var mig, der gjorde noget forkert. Vi måtte ikke se fjernsynet, det var ikke godt. Vi måtte ikke se de moderne film. Det var som om vi var inde i et hul, og vi kunne ikke komme ud af den hul. Min mor sagde altid, at vi er muslimer, og du skal være muslim, og du skal dø en dag, og du har ikke, det er Gud, der har givet dig den her liv, så du skal gøre alt for at gøre Gud glad og alt det der. I min mors øjne kunne man ikke være en god muslim og en almindelig dansker, fordi de får åben, de får frit. I den somaliske Bilal-moskeen i Aarhus er Fatma blevet fortrolig med flere af de andre kvinder i Koranskolen. En dag fortæller en af kvinderne, at der ligger en endnu større somalisk moské i området. Hun inviterer Fatma, som vælger at tage med. Den nye moské ligger kun 200 meter nede ad vejen. Den hedder officielt Somalisk Kulturforening, men i miljøet omtales den kun som Al-Taqwa. Vi har forsøgt at få et interview med ledelsen og tilladelse til at filme aktiviteterne i foreningen, men de ønsker ikke at deltage. I was invited by a young girl who's active in the mosque and who lives close in the area. I got into the women's section and I was introduced to the head teacher. On one of the corners, there was a chair behind a curtain that seemed to be made just to hide the chair. And the imam sat on the chair and started teaching Quran. So you can't see who's behind the curtain, and you're not supposed to see because there should be complete segregation. Yeah, women's toilet. Yeah, okay, thank you so much.
I kælderen under moskeen opdager Fatma, at Al-Taqwa-moskeen også har en koranskole. Her pigernes afdeling. I drengenes afdeling fanger Fatmas kamera en større gruppe drenge, der bliver undervist. Vi beslutter os for, at Fatma skal søge rådgivning om sine ægteskabelige problemer i de 2 somaliske moskéer. Fatma skal stille de 3 spørgsmål. Må en mand have mere end én kone? Må en gift kvinde bestemme over sin egen krop? Og må en kvinde gå til politiet, hvis hun bliver udsat for vold af sin mand? Det gør hun for at undersøge, om ledere i de somaliske moskéer rådgiver i overensstemmelse med danske regler, hvad angår kvinders rettigheder. Kvinderne i de somaliske moskéer har ikke adgang til at mødes personligt med en imam. I stedet er det lederne af kvindeafdelingen, der står for rådgivningen. Vi begynder i den største af moskéerne. I attended part of a study group. After the study group was done, I asked to speak to the head teacher privately. Fatma fortæller, at hun og manden skændes, og han har flere gange udsat hende for så grov vold, at hun har fået flere blå mærker. Yes. Do I have to obey him? Do I have to give him, like, I have to sleep with him, even... That's right. What he's saying, that you have to give him what he wants, that's right. I have a good Danish friend. She's very good. She's very understanding, very respectful. She said I should call the police and go from the house, leave the house. That's not good, because we are Muslim, we are not Danish. You know, we are not kuffar. He beats you, that's not good. You don't have a family here? No, it's just me and him. Oh, Do you think I should call the police? No, because when the police interfere in your life, that's it, you know. They will say, throw him out. But he says it is his right to have another wife if he wants to, so he might get another wife. Okay. You know, our religion, a man can have 4 wives, if he can. If he has, he can provide both. Can he provide you? He can, yes. So he can, if he can provide and he can, so it is allowed. So what do you think I should do? I think you talk to him. You say why you are not wanting to sleep with him. Okay. Tell him why. Okay. Maybe you say to him, if you beat me again, you will know. I will tell police. Maybe he says that man, don't do that, please. Okay. You pray, right? Yeah. So pray Allah subhanahu wa ta'ala. Ask him to guide you and to guide your husband and to make you happy and maybe do something that makes your husband also happy. In a nice way, yeah. Okay. Nice way, inshallah. Jazakallah khair. Yeah, wa alaykum salam. Always respect to him, even if he beats you, because he will respect you again. Okay. You know. Okay. I'll do my best, inshallah. Inshallah. Jazakallah Allah khair. yasahil, Jazakallah khair, inshallah. If you're gonna go with first impressions, then everyone there is nice, really nice. But it doesn't matter, because I was still sent back to my abuser, and I was still told to take the blame for everything happened. På intet tidspunkt i samtalen med Maimuna fortæller hun Fatma, at flerkoneri er forbudt ifølge danske love og regler. I de 10 år, hvor Ahmed Akkari var en del af inderkredsen blandt de danske imamer, har han oplevet en lang række rådgivninger. Der er utallige eksempler, hvor imamer kan rådgive imod dansk lov. Men jeg har hørt mange imamer svare folk, at det ikke er forbudt at have sort arbejde. De kan sige til forældre, at det er okay at slå dit barn, hvis du er ved at lære børnene at bede, og de nægter eller ikke vil føje dig. En kvinde, der er oprørsk,
skal sættes på plads. Vold og bigami er forbudte i Danmark, men de er jo ikke forbudte i forhold til dele af sharia-loven. Derfor vil en imam have svært ved klart og tydeligt at tilslutte sig den danske lov for eksempel. Det er primært med udgangspunkt i, hvad sharia-loven siger, at man forbyder og tillader. Imamen har ifølge Ahmed Akkari også den vigtige rolle, at han kan afgøre konflikter, for eksempel mellem mand og kone. Sker der et oprør eller en kvinde, der ligesom siger, nu vil jeg ikke finde mig i det her mere, så kan hun hurtigt blive stemplet som en oprørsk kvinde. Vi har haft mange eksempler på det. Grundlæggende svarer en imam, at en kvinde skal følge sin mands råd, eller det han anbefaler. Fordi i kraft af deres ægteskab, der skal hun følge ham i medgang og modgang, og han har en naturlig magt over hende. Fatma vil nu fortælle sin historie til lederen af kvindeafdelingen i Bilal-moskeen, hvor hun er frivillig lærer. هي كانت صديقة الأسرة زمان في كوبنهاجن دنماركية وهي قالت لي إنه المفترض تبلغ البوليس وتطلع من البيت. إذا بلغتي البوليس دحين وأنت موجودة معقدة ارتكاب جريمة، فإذا بلغتي البوليس المفروض ما تكوني بالبيت، يطلعوك من البيت ويخفوك نهائيا منه. إذا أنت مقررة إنك ما تشتيه نهائيا يصير إنه أنت تبلغي الحكومة، والحكومة تقولي لهم أخفوني منه، فما بيعرف لك طريق. Lederen af kvindeafdelingen i Bilal-moskeen er den første, der ikke direkte fraråder Fatma at søge hjælp hos de danske myndigheder. Hun siger heller ikke, at Fatma er nødt til at have sex med sin voldelige mand. Men pludselig bliver hun i tvivl. Lederen mener, det er bedst, at Fatma får svar direkte fra en imam. Lederen ringer til sin mand. Han er imam i moskeen. السلام عليكم. أحمد أنت بعيد من الناس شوية بسألك سؤال. الضرب إيش؟ ها. تمام. هل يحق واحد يصف زوجته بالنشوز؟ إيش سبب النشوز؟ نشوز. تعتبر ناشز؟ Imamen siger altså, at Fatma ikke må nægte at have sex med sin mand. Gør hun det alligevel, vil hun ifølge imamen blive regnet som genstridig. Ifølge ortodoks islam er det en synd, som giver hendes mand ret til at opdrage hende. طب اسمعني، هل يجوز إنك تبلغ البوليس؟ تطلب الطلاق. عليكم السلام ورحمة الله. شوف هو قال على أساس هو من حقه إنك تقبلي الفراش. إذا ما قبلتي الفراش تكوني ناشز. بس أنا أتصل يعني هسه لا تتصلي بالبوليس، حاولي معه وديا واستخيري الله، اطلبي من الله، ادعي رب العالمين إنه إذا في بخير هذا الزواج ربي يعني يمده سنين طويلة إن شاء الله. Ifølge de muslimske tekster kan en kvinde kun i sjældne tilfælde blive skilt mod sin mands vilje. Det kræver godkendelse fra en imam. Lederen giver derfor Fatma et telefonnummer. Nummeret er til en imam, der går under navnet Abu Luai. Det er et navn, vi ikke har hørt før. Ifølge lederen kan imamen være Fatmas vej ud af det voldelige forhold, fordi han kan give hende tilladelse til en islamisk skilsmisse. Fatma ringer til imamen, der går under navnet Abu Luai. السلام عليكم مولانا. السلام ورحمة الله. Stemmen i telefonen viser sig at tilhøre imamen i en anden stor moské i Aarhus, Fredens Moské. Abu Luai hedder i virkeligheden Radwan Mansour. At de skal overholde reglerne i Danmark. Vi opsøger Fredens Moské for at høre deres officielle holdning til integration.
Vi får en rundvisning af formanden for moskeen, Khaled Mansour. Vi har et digitalt ur her, der viser bønnesteder. Så vi har sådan et lokale her, vi sender af, og det bliver brugt i fredagsbøn. Det bliver også brugt, hvis der kommer kvinder. I modsætning til moskeen på Grimhøjvej fremstår Fredens Moské i offentligheden som en moderat moské. Imamer og talsmænd optræder ofte i danske medier, og de kalder sig moderate muslimer. Vores unge skal lære islam på den rigtige måde. Imamen i moskeen, Radwan Mansour, siger, at de samarbejder med de danske myndigheder og støtter, at muslimer skal være aktive i det demokratiske samfund. Vi er moderat muslimer. Vi tænker på meget på empati. Altså, vores folk skal have det godt i Danmark, og det skal sørge for, at det danske samfund udvikler sig, så længe de lever her i Danmark. Radwan Mansour forsikrer os om, at deres rådgivning ikke er i strid med de danske regler og love. Der er ikke nogen tilfælde, hvor I ligesom må rådgive folk til at gøre noget, som er ulovligt i Danmark? Nej, det kan man ikke. Altså, vi fastholder, at de skal overholde reglerne i Danmark. Og der er ikke en eneste regel, der støder med islam. Det er altså denne Radwan Mansour, som Fatma er blevet henvist til. Hun får en aftale om rådgivning om sine ægteskabelige problemer en af de nærmeste dage med imamen, der kalder sig selv moderat. De fleste moskéer, jeg har været i, de kalder jo sig selv moderate. Og i forhold til lige præcis ægteskabslovgivning, der er der bare ikke så meget elastik at give af i forhold til at positionere sig forskelligt. Fordi shariaen har de her egentlig forholdsvis enkle spilleregler på området, som er nemmere at forstå og nemmere at huske. Og det er jo dem, som imamerne refererer til. Ifølge ortodoks islam må Fatma ikke være alene med den mandlige imam. Derfor får hun hjælp af endnu en kvindelig mulvarp, der bliver iklædt den islamiske dragt niqab. It was a very tight appointment because it was just before the sunset prayers, the Maghrib prayers. We had about 12 minutes to go through everything. Nu skal vi se, hvilket kvindesyn imamen rådgiver ud fra. Igen fortæller Fatma, at hendes mand slår hende, at hun ikke har lyst til ham, og at han vil have en kone til. يعني كنت داير أعرف إنه هل أنا من حقي إني أرفضه إذا كنت يعني أرفضه في الفراش إذا أنا كنت متضايقة منه أو ما عندي رغبة. طبعا هو يعني هو أنت عليك الواجب السمع والطاعة. وقضية الفراش هي إحدى قضايا السمع والطاعة. كما ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دعا الرجل زوجته فلم تفعل باتت تلعنه الملائكة حتى تصبح. هو طيب يا مولانا من حقه إنه يعني هو بيقول لي إنه المرأة الناشز من حقه إنه يعني تتضرب ضرب تأديبي وأنا ما. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول خيركن أو خيركم لا يضرب. وكان إيش هو الضرب المقصود فهو في السواك. يعني باب هو النفسي التعذيب النفسي أكثر من التعذيب الجسدي. لكن هو الآن أصبح عم بيضرب ضرب مبرح وهذا لا ينبغي. أنا عايز أشوف يعني هل أنا كامرأة مسلمة من حقي إني إذا أنا ما راغبة فيه. إذا ما راغبة فيه أو لا تشتغلي في الطلاق ولا تمنع عن الفراش. يعني هلا في الفراش أنا. يعني هو إحنا لأنه هو شوي ظالم حاسه أنا ولكن الأصل ألا تمتنع. هو هسه بيبحث كمان عن زوجة ثانية مولانا وهذه برضه مألماني يعني أنا عارفة إن أهله عنده أهل بألمانيا وهم يعني شافوا له زوجة ثانية فهو من حقه إنه هو يتزوج وأنا أكون. من حقه طبعا ربنا أعطاه هذا الحق وأنت عليك أن تصبري ما استطعت تصبري تطلب الانفصال. عندي واحدة صاحبتي دنماركية هي قالت لي إنه إذا الضرب فيه علامات وكذا مفترض تتصلي بالبوليس وتترك البيت. هذا حيسبب لك مشاكل
وحيسبب انفصال. هم طبعا مجرد ما كان في خلاف بسيط يكبروه مشان العائلة تتفكك. فأنت إذا ما زلت تستطيع التحمل فالأولى أنك تتحملي، لعل الله سبحانه وتعالى يصلح شأنك. لكن إذا أنت وصلت إلى طريق مسدود فالأولى أنه الانفصال. دخلتوا بالمعروف تخرجوا بالمعروف. بس أنا أنصحك لا تروح للدنماركيين. طيب. إذا أنت ما عدت تقدر تعيشي معه فالجئ إلى هون عندنا إحنا لجنة شرعية ممكن تعمل لك خلع وتنفصلوا. طيب. والبوليس ولا هي يعني ما أروح نصيحة. طيب. طالما في ممكن المسلمين يساعدوك فلا نلجأ إلى حكم الوضعي هذا، لأنه الحكم الوضعي يعني ربنا نهانا عن الاحتكام إليه. كيف الأولى أنه نحل مشاكلنا الإسلامية إذا استطعنا. والانفصال بطلبوا طبعا إذا وصلت الأمور إلى انفصال فلازم أنتم تكونوا متفقين وتذهبوا إلى الستات أمت هون وتطلبوا الطلاق. إذا كنتم متفقين فتأخذوا بنفس اليوم. لكن إذا أنت موافقة هو معترض فأنت تقدمي طلب فيعطوك 6 شهور. بعد 6 شهور يدعون المحكمة ما إجا يعطوك كمان 6 شهور. خلال سنة ينفصل. هذا طلاق شرعي. هذا طلاق يعتبر على الدنماركيين. إحنا هنا لا نعتمد الطلاق هذا إلا إذا كان الرجل ظالم وثبت لنا بالدليل أنه ظالم فنقبل هذا الشيء ونجيز هذا الطلاق. لكن إذا ثبت أنه لا خلافات عادية وكذا لا نجيز هذا الطلاق إلا إذا جئتم إلى هنا وإحنا طلقنا. وانا لو انا عايز الطلاق شرعي اتصل فيك ولا اعمل؟ طبعا فينا هون. احنا عندنا مجلس مشايخ 5 مشايخ نجلس كل يوم احد بعد صلاه الظهر اذا في مشكله نعالجها. فانت ممكن نستدعيك يوم الاحد وتاتي ان شاء الله. På intet tidspunkt i samtalen fortæller den moderate imam Radwan Mansour, at det er ulovligt at have flere koner i Danmark. Og selvom både kvinder og mænd i Danmark har fri ret til skilsmisse, siger Radwan Mansour, at det er et råd af imamer, der skal håndtere sager som Fatmas. Rådet, som han taler om, kaldes også et sharia-råd. Der har før været debat om, hvorvidt sådanne råd findes i Danmark, men det har ikke tidligere været muligt at dokumentere det. The responses I got from the imams were really, really horrible. Some of them used refiner language than others, some of them didn't like the beating, but all of them at the end sent me back to my abuser and that I shouldn't call the police at all. It was very horrible, really, really horrible experience. Vi har vist de skjulte optagelser fra rådgivningen af Fatma til imam Radwan Mansour fra Fredens Moské. Radwan Mansour ønskede ikke at stille op til interview bagefter. Vi har talt med lederen af kvindeafdelingen i Al-Taqwa-moskéen, Maimuna. Hun ønsker heller ikke at stille op til interview. Hverken ledelsen af Bilal-moskéen eller ledelsen af moskéen på Grimhøjvej har ønsket at deltage i programmet. I næste afsnit undersøger vi moskéer i Odense og København. Hvordan bliver nytilkomne muslimer rådet til at integrere sig i Danmark? Vi konfronterer talsmanden i Stormoskéen i København med de skjulte optagelser. Og Fatma og Mohammed opsøger Sharia-domstolen i Aarhus for at få behandlet deres skilsmissesag. Lige nu kan du chatte med Katera Parvani, der arbejder med at hjælpe kvinder, som er udsat for religiøs og social kontrol. Det er på tv2.dk. Og på TV2 Play kan du gå ind og se første afsnit af Moskéerne bag sløret.